Ja, jo, fordi at... Jeg gør nu, du næste gang. Jeg har ikke skrevet det så. Nej. 17. Hvem har 21 for mig? Enten dig eller din morfar. Det vil sige, at I kan komme til at kaste måske 7 gange. 2. Ja, så er det dem, I kaster. Det er der. Og jeg har lige tjekket på, at det er de lige striber der. Væk fra grisen skal alt kaste indtil man ikke Ulla, det er for grønning. Det er fortalt, at det står i teksten. De var ramme grønne. Jeg skal bare lige have nu. Start. Gider du lige? Ja, den er lige på den grønne streg, gør du efter, eller er det en grønne streg, der gælder for den her side? I har også kun 2 bolde. Ja! Den skal bumpes. Du må også godt skubbe. Ja. Ej, Endnu bedre. sådan. Så er det bare om udlægget. Du sparer en bold derude. Du skal op og stå der. Nå, skal lige klappe. Gå da professionelt. Men man kan ikke altid regne med det, fordi man skal faktisk ned og kigge. Vi skal ned og kigge. Det er lige meget, det er udlægget. Du lægger ud. Ingen med 2, 3 stykker. Hallo, alle sammen, som er til stede her og nu. Nu bliver der spillet på den bane. Det er favoritten. Mod Gulbrit. Ej. Gulbrit. Alle sammen. Ikke det, jeg heller ikke. Det er sjovt, hvor populært du er alt det. Gulbrit kører. En gang kører der. Ej, ja, det er smukt. Ja, det er smukt. Gulbrit væk. Det er svinet. Læg væk på bugte. Det er da Gulbrit, der ligger nu, ikke? Jeg regner med, at det kommer. Ja, det er det kommer. Ja. Ude fra banen, Karin. Det er Nej, Antonio. Så er det billeder. Må jeg gå forbi? Ja, gå bare. Nu er du med. Ja, Sten. Vi skal da ud så mange gange. Ja, de her Lotte.
Noget på Rigsø. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Fanden skal finde ud af det. Jeg aner ikke, hvad det er. 2 til Sunde. 10. Jeg tisser. Ej, hvor spændende. Nej, der skal måles. Sunde fører. Nej, 10. Nej, 10. Du har ikke været med. Jamen det er så. Kan du se regnskabet? Jamen, vi fører det her. I hovedet. Og jeg synger godt. Jeg skal mange af han er for god sunde. Han kan det noget. Det gør Sunde. Sæt dig på hinanden. Hold op hinanden. Se nu lidt glæde. Ja, men du kan ikke være med at spille. Sæt dig. De skal sætte os sammen. I skal sætte os sammen. Hold kæft. Jeg kan ikke få halvdelen med. Sæt dig sammen. Busen foran. Skal jeg se pokalen?